tilbage med et brud. Og saver nu for udligning. Fifteen love. Se her, at der er ikke så meget diskussion om. Ja, det er rigtig spillet. Hun skal ind på de bolde og slå efter linjerne. Og så vil man jo en gang imellem ham ved siden af, selvfølgelig. Den sad altså også 15, godt 30. Ude ved linjen, den der fra Martina Hingis, som bringer sig foran 30-15, kommer der. Man kan også se, lige så snart Martina får den en lille smule kort bold for Caroline, så går hun direkte ind og overtager duellen. Man skal ikke give de her topspillere for meget overtage boldene. Men så længe hun holder længden på boldene, Caroline, så er hun med. Ja, helt klart. Hun skal have dybde i boldene. Det synes jeg også, hun gør rigtig flot. Så kan Hingis ikke rigtig gøre noget med det. Der skal hun ellers, hun gør ellers det rigtige der. Jeg skal forsøge at passere hende, hvor hun kommer frem til nettet. 30, men nu er altså break mulighed til Martina Hingis. Den her. Der går hun godt ind i banen og får Martina ud i forhåndssiden. Det er rigtig flot spillet. Caroline kommer igen rigtig godt frem til nettet, tør slå bolden ud, og der træder hun godt ind. Det er en måde, man skal slå spillerne på i top 10, ved at være aggressiv. Sidst. Det er rigtig god tennis. Yes. Og lige igen. God serve. Rigtig god serve for Caroline. Slå fat på den. Rammer den lige som hun skal der. Den rigtig dybde også. Det er rigtig underholdende.
tennis i de her dueller i øjeblikket. Flot, Martina Hingis. Prøv at se her. Yes. Det her viser hun også utrolig godt. Føling op i nettet. Tag farten af bolden. Gør ikke mere med den, end det man skal. Prøv ikke på noget stort. Ligger den flot over i Karolines forhåndsside. Og lige igen. Flot spillet igen. God serv ud i Martinas forhånd. Og træde ind i banen og sørge for at angribe næste bold. Så hvordan serven har vinklet helt ud. Gør det unægteligt nemmere at arbejde videre derfra. Ja, helt klart. Igen rigtig god første over for Caroline. Flot parti for Caroline det her.